Velkommen tilbage til Mystiker. Det er afsnit nummer 4, og jeg har skrevet en masse noter, og jeg håber, at vi kan samle dem og få noget virkelig dyrebart ud af dem. Det er noter fra diverse okkulte studier. Så jeg hedder Manna, og jeg er mystiker, og det betyder, at jeg og formentlig også dig, at vi lever et liv gennemsyret af spiritualitet, af den guddommelige kraft, gennemsyret af den guddommelige kraft, diviniteten, som gennemsyrer, eller som transcenderer jo faktisk også, transcenderer både den begrænsede jord, materialitet, og også det ubegrænsede rum. Og så er mystiker en dejlig titel, synes jeg, fordi du kan ikke rigtig autoriseres til det, og så kan man begynde at tale om, hvordan har det været en gang, og hvordan er der i bestemte loger, men som sådan kan du ikke fratages det, fordi det handler om din ånd, det der ligger i det her ord. Så her kommer lige en reference, jeg har fra, jeg tror en eller anden bog, men det er Robert Coleman, Spirituality for the Skeptic, som bliver citeret der, og referencen lyder nogenlunde, at uanset hvad vi mener om det åndelige, så er den social, fordi den repræsenterer vores følelse af deltagelse og medlemskab i en menneskehed og i en verden, der er større end vores individuelle selv. Alene det at få det individuelle selv til at føle, at det hører til, det kræver også noget. Men det er vigtigt. Altså, og nu siger jeg lige hvorfor. Du er et koncentrat af helheden, så du er vigtig, og du hører til. Og det er en del af vejen at komme hen og få den her følelse af samhørighed, mener jeg, og det er derfor, jeg taler om terapi ind i det okkulte felt. Du er et koncentrat af helheden. Ikke? Vi har det her maksime, det der sker for oven afspejler det, der sker for neden. Det, der sker for oven afspejler det, der sker for neden. Så når vi er i mystikken, så er vi samtidig i psyken. Ikke? Så terapeutisk astrologi, som jeg kalder det, er bare et forsøg. Der kunne være så mange andre navne. Det var et forsøg på at navngive 2 discipliner, som præcis både er mystik, og så det vi godt ved noget om, hvordan psyken fungerer. Eller man kan sige, det som vi er underlagt i mystikken, ikke? Det her højere, og så det vi kan gøre noget ved, for eksempel gennem traumaterapi. Som indeni, således udenpå. Som vi føler, sådan handler vi. Og som vi især ved fra terapien og psykologien, traumaterapien, så er det afgørende med vores fødsel, vores tilblivelse. Og det er også sådan i den okkulte forståelse, at altings natur er at reflektere dets egen tilblivelsesproces. Så natur fra latin er at blive født. Og livets træ, som vi skal tale om i dag, er et eksempel på sådan et hologram, et diagram af altings skabelse. Og hvor du er et mikrokosmos, et lille univers, der reflekterer det større. Så psykologisk, terapeutisk, så ved vi jo det her, ikke? Fordi vi ved, hvordan de indre tankemønstre og alle mønstre, vi har af følelser, at det former det, vi tror er den objektive verden. Så det fælles for mystik eller den spirituelle vej, og det, jeg kalder traumaterapi, det er at se mindre på den materielle verden, og mere på det, du bruger, når du forstår og håndterer den materielle verden, det der sker med dig ude i livet. Og så bliver sådan noget som polyvagalteorien meget interessant, de her neurofysiologiske processer, hvor vi taler om at navigere i det indre pres for vores impulser. Fordi der er de eksterne betingelser, og der er de krav, som er til os, for at vi kan trives. Og ja, så er der det indre pres på at undgå angst. Det spørgsmål, jeg er inde i her, det er først og fremmest relationelt forhandlet. Så når vi taler om intrapsykiske komplekser eller konflikter, så er det her sådan, skal jeg undertrykke det her, jeg mærker, eller skal jeg udtrykke det? Og typisk så udvikler vi strategier, der passer på relationen, men så er problemet, at den strategi erstatter den egentlige følelse. Og så kan man gå og være helt ubevidst om, hvilke følelser man selv har. Man skærer dem fra. Man holder andre på emotionel afstand måske. Og når der så kommer intim kontakt med andre, og man mærker længslen og forbindelsen til andre, så kan den her angst komme op, som man ellers prøver at undgå. Det indre pres, den her angst. Og hvad er det så? Det er fordi de nuværende
følelser, dem der kommer i den intime kontakt, du har med de andre, de forbindes med uforløste følelser. Med uforløste følelser fra fortiden, fra relationer, du havde engang. Og det giver jo mening, ikke? Fordi hvis man ikke selv kan rumme sine følelser, så bliver det rigtig svært at være ægte i en relation. Og så kommer man til at tabe ind i nogle følelser, som ikke er relevante for nuet. Hvad er det så for fortidige følelser? Men det er meget ofte tilknytningsadfærd, vi taler om her, hvor omsorgspersoner ikke har været bevidst om barnets behov, og så konstrueres der en eller anden måde at overleve på, for at kompensere for den mangel. Og så er det der inden for polyvagal teori kaldes neuroception. Så får man en neuroception, man ikke kan stole på. Altså helt fysisk, så kan jeg ikke skelne mellem tryghed eller mangel på tryghed, hvis man er vokset op i en disorganiseret tilknytning. Man misforstår, man fejlfortolker både de indre og de ydre signaler og informationer. Altså, sådan er det desværre, når det neuroceptive system er dårligt kalibreret, og vi ikke kan opfatte det objektive niveau af sikkerhed. For mig selv og for rigtig mange med Pluto i Skorpion-generationen, så vil man kunne genkende det her med, at mine indre oplevelser er voldsomme i forhold til andres, og er fyldt med frygt, også i situationer, hvor andre slet ikke lagde noget i det overhovedet. Og det går jo ud over det sociale rum, ikke? Det går jo ud over evnen til at tune korrekt ind på andre. Man ser, at Pluto i Skorpion-generationen er født med PTSD i en eller anden udgave. Nå, men det her er en podcast om okkulte studier. Okkult, som betyder skjult på latin, og angår, hvordan vi arbejder med det skjulte. Og oprindeligt var det jo også skjult, fordi man risikerede en høj straf ved at studere det, eller ved at blive associeret med det esoteriske. Men altså det angår studiet af de skjulte kræfter i naturen. Naturens systemer. Og det her er det, jeg siger, men et naturligt system, det er også tilknytningssystemet. Jeg vil i hvert fald gerne forene terapien med det, vi forstår som overnaturligt. Fordi jeg mener, det hører under den tidløse visdom, og men selvfølgelig er det beskrevet på mange forskellige måder igennem tiden. Og det er noget af det, vi vil dyrke i lige præcis det her program, du har tunet ind på. Jeg er simpelthen så glad for, at du er her. Jeg lægger ud med nogle citater. Jeg tror, jeg har fået lidt for vane at starte med nogle citater om hele det her felt for at tune os ind på det. Og hvad skal vi med i dag? Vi skal have et... jeg tror også, det er en ting nu, at jeg ligesom samler op på sidste gangs emne og koger det ned, er det meningen, men så er jeg ikke så god til at referere til noget, fordi jeg kan godt lide nye ting. Altså, sjovt nok, når jeg hele tiden går tilbage i tiden til gamle forfattere, men jeg kan ikke godt lide at gentage mig selv. Det er mere det. Og i hvert fald ikke bevidst. Hvis det er ubevidst, så har jeg intet problem med det. Men hvis jeg lægger mærke til det, så keder jeg mig selv. Så derfor er mit resumé af sidst, det er altså en ny bog, den jeg talte om sidst, at jeg vil læse. Så den, det er den, der ligesom samler op på Eliphas Levi og runder den af så meget, som man nu kan, fordi han er jo en vigtig forfader her. Det er derfor, jeg gør et nummer ud af at finde lidt materiale om ham. Og så har jeg sådan, i hvert fald første del, jeg ved ikke, om det er helt af halvdelen, men i hvert fald første del af en bog om Kabbalaen, og det må sige, gjorde du ikke også det sidst, Manna? Jo. Og det, men den bog, som jeg gennemgik sidst af Kabbalaen, om Kabbalaen, det var en, som der blev refereret til den bog om Eliphas Levi, og så på den måde var det ikke helt selvvalgt, okay? Og det var sådan, that don't impress me much, altså, kind of, ikke? Det måske, jeg synes, det var lidt kompliceret. Og det er det sådan set også inden for det kabbalistiske, og når det så bliver historisk, og der er mange fakta, ikke? Men jeg har fundet en, som jeg synes er rigtig god. Og der tager vi bare første del, ikke fordi resten ikke er godt, men fordi så kommer der mere over i, hvad alting korresponderer til, og hvordan man mediterer på det, så den første del er mere sådan den filosofiske. Og hvorfor gør jeg det? Fordi jeg gerne lige vil være sikker på, at jeg her i Mystikere har gennemgået, hvad er Kabbalaen? Altså så man ikke sådan, når vi når senere hen, stadig sådan, hvad var det der Kabbala? Der var en masse mærkelige ord. Så det er lidt min intention, det er faktisk at gennemgå, hvad er det for noget? Hvad er Kabbalaen? Og så fra næste gang, så ryger vi over i et andet tema, men som jo stadig
hænger sammen med det her. Okay, med det her hvad? Jamen lad os tune ind på det igennem nogle forskellige citater. Det her er Michael Lightman i 2002. Så det vil sige, det er jo en af de nyere tekster, du vil få at høre i den her podcast, hvor vi går meget langt tilbage ellers normalt. Så der står sådan her, og bare lænder tilbage og nyd det. Hele afsnittet håber jeg, at du kan nyde. Ikke? Mennesket har altid søgt svar på livets grundlæggende spørgsmål. Hvem er jeg? Hvad er formålet med, at jeg er her? Hvorfor eksisterer verden? Fortsætter vi med at eksistere, efter vores fysiske væren har fuldført sine opgaver? I en verden med konstant pres finder nogen midlertidig tilfredsstillelse i østlige teknikker, tilgangen, der sigter mod afslapning eller reducerer lidelse ved at minimere personlige forventninger og ønsker. Forskellige former for meditation, ernæring samt fysiske og mentale øvelser dæmper menneskets naturlige instinkter og gør det muligt at føle sig mere fysisk tilpas. Denne proces lærer os at sænke vores forventninger, men efterlader os stadig i konflikt med vores sande begær. Vores livserfaring lærer os, at vi har ubegrænsede ønsker og kun begrænsede ressourcer til at tilfredsstille dem. Det er den primære grund til, at der ikke findes nogen måde at tilfredsstille alle vores ønsker fuldstændigt og dermed undgå lidelse. Det er Kabbalaens emne. Kabbala besvarer livets grundlæggende spørgsmål og guider os mod at opnå ubegrænset tilfredsstillelse i hverdagen. De tillader os ikke at føle tilfredshed, selv når et mål er blevet opnået. De væsentlige spørgsmål om menneskets væren tilføjer en anden dimension til menneskelig lidelse. De tillader os ikke at føle tilfredshed, selv når et mål er nået. Det forhindrer en i at nyde resultaterne, og lidelsen fornys. Retrospekt ser man, at man har brugt det meste af sin tid på at anstrenge sig for at nå sine mål, og har fået meget lidt nydelse ud af selve succeserne. Alle forsøger på hver deres måde at besvare disse spørgsmål ud fra informationskilder, de har til rådighed. Hver af os danner vores egen opfattelse af verden baseret på vores erfaring. Virkeligheden og hverdagen sætter konstant denne opfattelse på prøve, så vi må reagere, forbedre eller på anden måde ændre den. Hos nogen sker denne proces bevidst, hos andre ubevidst. Kabbalaen henvender sig til alle, der søger bevidsthed. Den lærer dig, hvordan du kan tilføje en essentiel fornemmelse af den åndelige sfære, den sjette sans, som vil påvirke dit liv i denne verden. Det vil give dig muligheden for at opfatte den øvre verden og få større kontrol over dit liv. Ja, det er så en rabbiner, der har skrevet det. Og man tænker lige først, altså, okay, det er jødisk det her, men altså nej, altså, det kilder siger, at 900 år før det blev jødisk, altså Kabbalaen, så var det græsk, og egentlig allerede i omløb i gnostiske cirkler i det andet århundrede, og helt tilbage til græsk filosofi, det regner med, at vi vender tilbage til næste gang. Regner med det. Så ja, allerede der så var universet illustreret gennem et træ. Ligesom i Kabbalaen, der har vi livets træ, som er et træ, der kan siges at have rødder i himlen. Og det skulle være noget, som man også kender fra Cicero og Plotinus. Skulle der være kilder, gå tilbage dertil. Og ligesom der også var sådan et træ i kinesisk mystik. Så altså inden det blev et jødisk studie, så var det allerede i hvert fald akademisk i Kina og gå tilbage til det gamle Grækenland. Men altså ja, så det her, det er lige for at sætte stemningen. Kabbalaen er den her metode, hvorved man kan nå den spirituelle verden. Den lærer os om den spirituelle verden, både ved at vi studerer det, og især at vi fornemmer det. Den der sjette sans, som han taler om, den sjette sans, der hjælper os til at være i kontakt med den øvre verden. Og jeg ved ikke for dig, om det lyder sådan lidt som en religiøs lære. Altså, men det kan det være, men det er det ikke. Det var det ikke oprindeligt, Kabbalaen. Den opstod ud af, som sagt, det her i platoniske kredse og Pythagoras, som forbandt filosofi og spiritualitet på en måde, som i vores moderne kulturelle kategorier, der er det ikke helt det samme. Så vi har en tendens til at opdele verden i to sfærer, ikke? Den religiøse, som omfatter det guddommelige og den spirituelle side af livet, og så en sekulær sfære, der omfatter alt andet. Men i det platoniske perspektiv, så er der faktisk et tredje rige mellem ånd og materie, og det tredje rige, det er sindets rige.
Det omfatter det moderne kultur kalder psykologi, men anerkender samtidig, at sindet er til stede overalt og i alle ting, så det er ikke blot en særhed, der opstår i bestemte klumper af kød i menneskehjerner. Det smelter sammen med åndens verden på den ene side og på materiens verden den anden side. Det er det rette område for mange former for spirituel praksis herunder magi. Og hvad er magi? Dion Fortune gav den definition, at det er kunsten og videnskaben at frembringe forandringer i bevidstheden i overensstemmelse med ens vilje. Ja, som der står i forordet i bogen til i dag, så er okkultisme alt for vigtigt til at overlade helt til okkultister. Og grunden til, at vi kigger ind på Eliphas Levi, er fordi, at han kan kaldes den moderne okkultismes grundlægger. Husk lige, han var vandbærer, han var utopisk, socialistisk. Det er lidt interessant, at der kan være de her intersektionelle rum med okkulte idéer og socialisme i. Ikke? For det fælles er, at man griber ind i systemer og forstår alt som kombinationer eller korrespondancer. Så terapeutisk kan man sige, at vi selv er et system, ikke? Og at opgaven er at gribe ind i os selv. Det er en refleksion, jeg har fra Graham Jones, at vi må tage handling, så bevidstheden stiger, og vores kurs ændres. Det er det okkultes ærne, siger han. Ja, så hvis du er i tvivl om, hvor du er hen, jeg er stadig lidt rundt over det hele, ikke? Og skal nok centrere ind på nogle tekster, men lige nu er jeg lidt forskellige steder, hvor jeg har været siden, at vi har hilst på hinanden sidst. Så lige nu så går jeg til en bog, et essay, som hedder Okkultisme, Spiritisme og Dæmonologi fra 1919. Ja, jeg gentager fra 1919. Og der står, fakta forbundet med denne klasse af fænomener bliver ofte ignoreret, fordi de ikke kan forklares ud fra et materialistisk synspunkt. De er ikke i harmoni med menneskelig erfaring og kan ikke bevises ved den induktive eller eksperimentelle metode, som om den sidste indvending ikke var lige så umulig at anvende på moral, samfundsvidenskab og politik. Naturen er overalt fuld af mysterier. Professor A.E. Wallace og andre videnskabelige observatører giver i deres skrifter interessante eksempler på korrelationen mellem farver og konstitutionelle særtræk hos visse dyr. Ingen har været i stand til at forklare, hvorfor alle hankatte med blå øjne og hvid pels er døve, eller hvorfor hundkatte med skildpaddefarvede aftegninger ikke er i stand til at høre. Og lidt senere står der, psykologer fortæller os, at der findes bestemte, udefinerede funktioner i sindet, som virker uafhængigt af vores sanser og befinder sig uden for vores almindelige bevidsthed. Father Maha, som er, nu indsætter lige en note her, som er født i 1860, siger det bare 1860. Father Maha siger i sin Psychology, det bør ikke glemmes, at for uden de mentale processer, der viser sig i bevidstheden, findes der mange beviser for eksistensen af vitale aktiviteter, som vi til tider ikke er os bevidste om. Der er betydelig uenighed om deres præcise natur, og hvordan deres forhold til sindet bør forstås. Det er tilstrækkeligt at gøre opmærksom på deres realitet, og at indrømme, at selvom disse aktiviteter ikke kan iagttages igennem introspektion, er nogle af dem nært forbundet med vores bevidste liv. Godt, jeg læser lidt videre, scroller lidt ned på siden her. Det er stadig fra et essay fra 1919. Der findes tilsyneladende under vores bevidste sind en sekundær og mystisk form for mental aktivitet, adskilt fra og uafhængig af vores primære jeg. Som om der var to sind, et bevidst og et underbevidst, der hver udfører sin særlige funktion. I almindelige termer kan forskellen mellem disse to beskrives således. Den ene, det objektive sind, opfatter det synlige og den objektive verden. Det arbejder gennem de 5 sanser. Det højeste funktion er evnen til at resonere. Det subjektive eller subliminale sind opfatter ting eller personer, som klaverjante gør, uafhængigt af sanserne. Det oplever gennem intuition. Det ser uden øjnene, de naturlige synsorganer, og kan til tider tilsyneladende forlade kroppen, rejse til fjerne steder, og når det vender tilbage, gengive hvem og hvad det har set. Så det var et lille indskud af, hvad er mystik? Ikke? Og det er noget, jeg er nødt til at riff over de næste mange gange. For der er mange ord for det. Og ordlisten er, så er alligevel mange, der er gode til at beskrive det. Men inden vi går til Eliphas Levi og runder den bog, så skal vi lige have et tarotkort.
Og vi skal også have en invocation, hvis det skal være helt rigtigt, det skal det. Det er bare, jeg har været lidt tilfældig med, hvor jeg har lagt de der invocations. Men lad os prøve at gøre det hele nu. Yes, men tarotkortet, som jeg har med mig i dag til at vogte over mig, det er The Empress. Jeg følger en rækkefølge her, The Empress. Og hun er i det her sæt, som jeg har åndens tarot, symboliserer, altså der er jo forskellige billeder. Hold nu op, ikke? Og når vi begynder at tale kabaler, der er så mange variationer. Men her, der sidder hun ligesom The High Priestess, ypperste præstinde, som vi havde sidste gang, sidder hun oven på Magusens alter. Faktisk sidder hun oven på den skriftrulle, hvor der er, altså symboliseret af det The Akashic Records, som ypperste præstinden har. Hun sidder oven på den. Så kejserinden, The Empress, er hende, der giver liv. Og i den bog, som vi skal læse sidst, der taler han om, at der taler man om ordet tro. Og der, hvor jeg har lært det, der er det ordet skabelse, der er kernen. Og sådan er der så mange variationer. Men det er meget inspirerende at komme, synes jeg, fra lidt forskellige steder til de her symboler. Fordi så, okay, tro, jamen så okay, vi kan jo selvfølgelig kun, hvis vi tror på det, skabe det. Eller så kan man sådan lege lidt med det på den måde. Ikke? Men det handler om at bringe noget frem. Og det handler om med det her kort, hvis du trækker det, eller ligesom jeg gør, jeg tager det bevidst ud og siger, jeg vil gerne have, at det her skal være med mig. Og nu følger jeg så en rækkefølge, men det kunne jeg jo gøre, hvis jeg var lidt mere intentionel. Sådan, det, lige præcis det her kort vil jeg have med mig i dag. Så er det, når du gerne vil skabe noget. Og blive mindet om, at du er portalen til skabelsen. Kejserinden kaldes også moder natur. Det er Venus, der ligger her. Så der er jo alle mulige korrespondancer, når man først går i gang. Ikke? Men moder natur og den idéernes store mor, det er ren intuition. Der er også noget kærlighedsgudinde, ligesom i Venus, ikke? Og begæretsgudinde. Og det er jo altså nummer 3. Så adskilte elementer mødes og forbindes og opløses ind i hinanden her, for at genopstå i ny form. Så The Empress, kejserinden, er det feminine aspekt af Gud, og hun udtrykker den her kontinuerlige proces af undfangelse, befrugtning, skabelse. Hun er et levende princip, som føder form ud af potentialet. Den er meget vigtig, den her. Det er tærsklen for der, hvor energi bliver til liv, og hvor liv bliver til erfaring. Og selvom det er et feminint princip, så er det ikke sådan en modsætning til det maskuline, vel? Men det er den kraft, som modtager, som former og som nærer, hvor det maskuline mere initierer, bevarer, leder. Så det er det feminine, hvor det giver liv, og det rummer processen, og det fører til modenhed. Og hver skabelsesakt på den måde indebærer også opløsning, som sagt. Det, der fødes, må engang opløses eller dø, så noget nyt kan opstå. Og The Empress, kejserinden, omfatter begge dele, både liv og død, begyndelse og afslutning. Så hun er ikke kun moderlig i den blide forstand, men også i kraft, også i styrke, som kan rive ned, når den form er færdig, har gjort det, den skulle. Og der er også noget med det med at være sådan tærskelsvogter, fordi det er det, der ikke er formet endnu. Det er lige ved at tage sin skikkelse. Så fødsel og død, ikke modsætninger, men 2 sider af den samme bevægelse. Og det er bevægelse, der er ikke noget statisk her. Det er i vækst, det er i forvandling. Og formerne opstår, de udfolder sig, og de dør hen igen. Så skabelse er ikke bare noget, man gør en gang. Det er en vedvarende proces. Genkender du det i dit eget liv? Det er vedvarende. Så The Empress er også tæt forbundet med individuation, fordi hun er den, der gør det muligt, at du kan udvikle dig selv, og hun er også knyttet til begær og valg. Ikke begær som sådan, jeg lader mig bare hive med, men mere som sådan en dyb tiltrækning mod det, jeg gerne vil have, der skal blive til. Så det er ikke et begær, der skal overvindes. Det er noget, der skal erkendes. Det er noget, der skal forfines. Og det er igennem det begær, at skabelsen sker. Og hun holder sig liv i det, ikke? Og det er jo også en opgave. Holde liv i det, der vokser, det der er blevet skabt. Og slippe det, når tiden er inde. Og i forhold til hebraisk bogstav, så er det dalet, døren. Så The Empress er døren. Den kosmiske dør, på den måde, at hun åbner for at modtage, og så altså forbinde de her polariteter i universet. For eksempel maskulin og feminin.
Og hvis man skal sætte det lidt sammen med ypperste præstinden, så, eller the high priestess, så er det sådan, the high priestess er der, hvor hun vogter jo viden, eller sådan, og minder, og alt muligt ubevidst, og holder det tilbage, holder det skjult også, indtil tiden er moden, og så når vi har kejserinden, the empress, så er der den kraft. Så er det nu. Så er man ikke stille længere, så er man i bevægelse. Så træder man ind i verden. Så er man i det levende, det sanselige, det kropslige. Så på en måde løfter kejserinden sløret for det ypperste præstinden og holdt sløret henover, for at lade det træde frem i form. Det er det, der sker her i træerne. Så begynder det altså at blive til form, fra potentiale til proces. Og det der også, altså når vi siger, at det også handler om moder natur og Venus, ikke, så er det også kroppen. Altså alt, hvad der skal fødes, skal ligesom igennem kroppen. Ikke? Hvis det skal gå fra at være potentiale til at blive virkeligt, så må det gå igennem kroppen. Ikke bare mærke begæret, men skabe igennem det. Ja, det tror jeg egentlig var, hvad jeg vil sige om hende. Jeg synes, hun er en god en at have med her. Godt. Så var det en lille invocation for at bringe os helt i stemning, hvis du ikke er der endnu. Vel, så kommer du bare lidt mere. Det er Paramahansa Yogananda. Et citat derfra. Bare lidt tilbage og nyd det. Fred flyder gennem mit hjerte og blæser gennem mig som en vestenvind. Fred fylder mig som en duft. Fred løber gennem mig som stråler. Fred gennemborer hjertet af støj og bekymringer. Fred brænder gennem min uro. Fred som en ildkugle udvider sig og fylder min allesteds nærværelse. Fred som et hav ruller videre i hele rummet. Fredens duft flyder over blomsterhaverne. Fredens vin løber uophørligt gennem alle hjerters vinperse. Fred er stenenes, stjernernes og vismændenes åndedræt. Fred er åndens ambrosiale vin, der flyder fra stilhedens tønde, som jeg drikker med mine utallige munde af atomer. Ja, var det ikke meget godt? Den var lidt kort i dag, men jeg kunne godt lide det der med de utallige munde. Sådan har jeg det selv meget, og det glæder mig til at tale mere med dig om, når vi skal tale om hele det multidimensionelle felt. Okay, nu går vi simpelthen til, det er sådan set resuméet fra sidste gang, men det er også en ny bog. Så lad mig lige sige, bogen den hedder Eliphas Levi, Master of Occultism, og forfatteren er Thomas A. Williams, og den er udgivet i 1975. Så det er den bog, som jeg vil ligesom sætte sammen med den, jeg havde læst sidst, fordi jeg ikke synes, det helt var nok. Men samtidig så er der også mange ting i den, som selvfølgelig er gentagelser, og derfor synes jeg, det kan gå under at være et form for resumé sidste gang. Men ja, okay, lad os gøre det. Madame Blavatsky, som også en, vi kommer til at vende tilbage til, refererer til Eliphas Levi som sin principal authority. Og mange af hendes nøgleidéer stammer direkte fra Eliphas Levi. Som du måske også har hørt, så troede Aleister Crowley, at han selv var Eliphas Levis sjælsinkarnation. Og så er han sammen med den forfatter Wade, som vi talte om sidst, en af dem, der har oversat Levis magiske værk til engelsk. Eliphas Levi selv levede fra 1810 til 1875. Så det er meget godt, sådan 100 år efter, så kom den her bog, som er mit grundlag for alt, hvad jeg siger nu. Jeg er meget bange for, at der er nogen, der skal sige, at jeg kommer og plagierer. Det hele er et plagiat. Altså, der er ikke noget af det her, jeg selv... jeg tror, man kan høre det, når det er mig selv, der tænker højt. Ikke? Jeg sætter selvfølgelig nogle ting sammen, og jeg oversætter osv., men det er fra den her bog. Ja, og jeg udgiver det ikke for at være andet end det. Jeg ruller ned med trøjen, jeg har fået det varmt. Hvad med dig? Håber du sidder godt. Okay, så vi er her i 1875, der dør han. Men i de år, altså hvis man tænker på 1810 til 1875, så skriver de i den her bog, eller Thomas skriver i den her bog, at det spændte over de hjerteår i det 19. århundrede, og at Eliphas Levi var inde og ude af mange af tidens store bevægelser, som poet, mystiker og også radikal socialist, som vi lige har været inde på i et af citaterne her. Han skriver også, at der er mange rygter, og der er mange fejl, og der er mange romantiseringer, så det er svært at vide præcis, hvad der var sandt om hans tidlige liv. Men kort sagt, han blev uddannet af en ældre præst,
som så ham som et helt særligt barn, og fra ham fik han nok en indre følelse af at have en mission. Og skolen var et intenst religiøst miljø, domineret af dogmatik, klassisk teologi og en stærk moral. Tidligt ville han gerne forene alle religioner og kærlighed. Og han kunne ikke rigtig forlige sig med den katolske teologis dualisme om Gud versus ondskab. Og han blev tæt med en ung pige, Adele, som så ham som en far-mentorfigur, og som også blev set til hans begravelse i 1875, som siger et eller andet om, at det nok ikke, det ikke på den måde har været et krænkende forhold, forhåbentlig, medmindre hun kom for... Nej. Okay, videre. Som vi talte om sidst, så begik hans mor selvmord, og han stod i fattigdom, efter han forlod præsteseminaret og hele den levevej. Og så var det, han prøvede at komme tilbage igen og søge at blive benediktermunk, men det kunne han slet ikke. Jeg har selv prøvet det der med at vende tilbage til kirken efter at være gået ud. Netop fordi, at mit hjerte længtes efter den spirituelle, uforbeholdne kærlighed, men det kunne jeg ikke. Så det spejler jeg mig virkelig i den her passage af hans liv. Men i den svære tid, der fulgte, så skrev han alligevel The Bible of Liberty, hvor han for eksempel skrev om misbrug af autoritet, og en time efter den blev udgivet, blev den konfiskeret af det parisiske politi. Han får der en bøde, og så er der en anden udgivelse, hvor han kommer i fængsel, hvor han så læser Emanuel Swedenborg, og han møder også den militante socialist, feminist Flora Tristan, hvor de samarbejder om en udgivelse, og efter at have været kommet i fængsel for det, så blev han ansat i en kirke under et andet navn, som den parisiske ærkebiskop synes var en god idé, men kontroversen om Eliphas Levi var så stor, at en journalist afslørede hans sande identitet. Ja, det er meget kort. Så der var også det, at han idoliserede kvinder, fordi han så kvinder som inkarnationen af guddommelig kærlighed og retfærdighed, apropos The Empress. Men han fastholdt, at kvinder skulle accepteres som frie og som ligeværdige, og hun ikke skulle udnyttes som et objekt. Og han taler både om samfundsforhold og om kærlighedskraften i det, at man skal lære at elske, fordi kvinden kan genskabe manden, fordi hun åbenbarer det evige gudsprincip, det evige kærlighedsprincip. Verden kan kun genfødes igennem det princip, der skabte det, og kærlighed er det eneste kreative princip. Og Eliphas Levi kritiserer jo faktisk, at ægteskaber er blevet til prostitution. Også en af mine kæpheste, vil jeg lige sige. At meget kan man sige om prostitution, ikke? Men at ægteskab også kan være prostitution. Men der siger han, at det er jo bare en beskyttet og sanktioneret måde at være prostitueret på, sanktioneret af samfundet. Og det mener han, at det er den teologiske struktur, som er grund til den historiske proces, og som fører hen til den krise, som han så hans tid var i. Hvor han siger, at indtil nu har verden kun kendt Gud i aspekterne fader og søn, og nu er det tid for mennesket til at blive engageret ind i møder, engageret i kærlighedens hemmeligheder, der hvor den hellige ånd hviler. Og se, nu er det ikke så godt. Nu står der på mine noter, at jeg skal læse en anden invocation. Det gør jeg bare. Jeg vil nødig ikke følge, hvad jeg har forberedt her, selvom jeg så selv har glemt det nu, hvad jeg så skal sige det. Men man kan da ikke få nok af de der invocations, vel? Så vi gør det bare lige, og den her, den er vist lidt længere. Det er meget godt. Poesi fra Eliphas Levi. Og gengivet i den bog, vi har om Eliphas Levi, Master of Occultism. Godt. Lad os begynde med kærlighed. Kærlighed fødte alt, hvad der er. Det er den suveræne mester over Gud og mennesker. Dens sorg er natten. Dens smil er dagen. Alt levende i universet lever gennem kærlighed. Kærlighed gav fødsel til alt, men har selv ingen begyndelse. Den er den brændende arne for guddommelig essens. Den er åndernes ild, og dens brændende frugtbarhed tændte den første sols stråleglans. Kun kærlighed stillede elementernes krig, når luft, flamme og vand kæmpede over jorden, og når kaos sov en tung søvn i rummet, lyste pile fra kærlighedens klokker, gennemstrøg det hele og sprang sig ind i selve kaos' hjerte, gyngede legene på væren bølger og lod skyggerne rejse sig og nattens mørke slør rulle omkring ham.
og med levende ånde hurtigt til at gennemtrænge det, behøvede han blot at ånde for at skabe universet. Gravid af kærlighed, rundede moder jord, ægformet, sin trofaste skal, delte vandene med sin milde varme og frembragte kærlighed i blomstrende marker. Snart brød skaberens indespærrede flammer ud i levende former. Hans vrede skabte løvernes raseri. Hans list skabte slangernes snigende slyngninger. Hans mildhed lammet og den rene due. Naturen fuld af kærlighedsformer. Vinstokken sås omfavne elmen. Den frugtbare kvige søgte den stolte tyr. Alt var levende, alt elskede, alt hastede mod fødsel. Men i den nyfødte verden beholdt kærlighed stadig en mester. Når hans blomsterløst hus i den skyggefulde skov, når himmel og jord og vand var klar, rettede han sin mislykkede skitse, genoptog i sig selv universets former, og sejrrig trådte han ud af sit skjul og vendte mod himlen med et barns smil. Så formede han leret i sit lykkelige billede. Han skabte det første menneskes ansigt, og ved at ånde målrettet i dets mund, støtte han ind i det sit guders frø. Ja, mand. Lige fra Slevej. Okay, altså, der er lidt mere historiefortælling her, fordi som sagt, så skrev og udgav han de her revolutionære for revolutionære tidsskrifter, og hvor at hans journalistik førte til fængsling, både før og efter, men lidt videre her i noterne. Altså, hans fængslinger var derefter Frihedens Bibel i 1841, og så var det igen i 1847 efter skriftet Hungernødens stemme, som han selv sagde bagefter, var fordi de rige skulle kende de fattiges byrde, og han ville bare give en stemme til de fattige. Og hvis jeg lige må sige noget igen, mig mand, og nu siger jeg bare lige noget. Og hvor er det vigtigt. Altså, nu hørte jeg faktisk en nyhedspodcast, som jeg ikke plejer at høre for nylig, ikke? Og hvor det var sådan en person, som havde haft privilegier, som så altså, ja, havde været udsat for sådan en shitstorm, kan man godt sige. Og hvor han til sidst lige talte om, at det var endda kommet dertil, at han måske havde været nødt til at skulle flytte. Og man kunne høre, at det ville virkelig have været et tab for ham at skulle det, ikke også? Og det er altså virkelig sådan respekt og medfølelse over for den livssituation, men det er enormt privilegieblindt egentlig at tale om det på den måde, fordi normalt er det jo sådan, at hvis du mister dit arbejde, så kan man jo normalt ikke betale huslejen. Altså så er man jo privilegeret på en eller anden måde, hvis man stadig kan det. Hvis man har en ægtefælle eller to, eller andre steder, der kommer indtægt ind fra. Og det var ikke en, jeg lige tænkte, at jeg boede i en ghetto, ligesom mig. jeg tænker, at det er faktisk en meget nobel ting, som Eliphas Levi prøver der. Altså at give en stemme til de fattige, fordi, og vi ved jo også fra os selv, der hvor man har privilegier, der kan man tit tænke, at sådan har alle det bare. Jeg har selv både levet og til del stadig lever sådan et liv, hvor at jeg kan virkelig godt se, der hvor andre tager noget utrolig meget for givet, og sådan er det bare ikke for alle. Altså det der med sådan, at det er en stor ting, at være nødt til at flytte, fordi man har svært ved at arbejde. Det vil jeg bare sige, det at man overhovedet har et sted at bo, det er et kæmpe privilegie. Nå, okay. Det var min lille moraliserende måske. Men videre, han blev så dømt, ikke også? Og der var det en af gangene, når jeg siger sådan, det var det, og sådan var det, det er fordi, jeg går ud fra, at du har hørt sidste afsnit af Mystiker. Men der var det, at han fik reduceret dommen af sin gravide hustru, som havde bedt om noget. Og der stod han faktisk, Eliphas Levi, til at blive valgt til den franske nationalforsamling. Men han trak sig tilbage fra politik der i 1848, efter at være kommet af fængslet der. Så efter 1848, så trak han sig helt fra det aktive politiske liv, og overgav sig fuldstændig til at udvikle sit okkulte system. Og i det arbejde syntetiserede han sine tidlig utopiske og mystiske perspektiver med doktriner hentet fra sin læsning af Kabbalaen over Emanuel Swedenborg og Corpus Hermeticum og hans arbejde med tarot og andre esoteriske traditioner. Og det var Swedenborgs system af tal og tegn og korrespondance, som Eliphas Levi mente skulle give nøglen
til profetiske bøger. Manuel Swedenborg, han skrev i hjertet af det 18. århundrede, fornuftens århundrede, hvor filosofer og deres empiriske oplysning forsøgte at genopleve autoriteten i de gamle traditioner. Han hentede ikke sine sandheder fra dem, men fra personlig visionær erfaring, og beviste derved, at det okkulte system virkelig var overnaturligt, eller er overnaturligt. Og der findes korresponderende forbindelser mellem hele skaberværket og sjælens dispositioner. Og så siger han sådan, jamen, hvem har ikke mærket, at i hvilken grad den blå himmels renhed er i harmoni med et rent hjertes sindsro, og hvem har ikke følt sig mere sårbar over for tristhed på efterårets kolde og sørgmodige dage? Hvorfor holder vi af blomstrende landskaber, fulde af summende liv, når vi selv er glade? Hvorfor søger vi mod mørke og ensomme steder, når vi er nedtrykte? Føler vi ikke instinktive sympatier og frastødninger over for visse planter og dyr? Har vi ikke alle vores egne præferencer, når det gælder farver, dufte og musik? Og kan disse sympatier og antipatier ikke forklares ved skjulte korrespondancer mellem vores psykologiske tilstand og de ting, der påvirker vores fysiske organisme på behagelige eller ubehagelige måder? Der findes derfor i naturen, mellem tanker og former, mellem det synlige og usynlige, mellem ydre fysiske relationer og sindets indre, såvel som mellem materielle kroppe indbyrdes, sande harmonier og essentielle korrespondancer, som går forud for al poesi. Og poesi er i sig selv ikke andet end bevidstheden om disse harmonier og korrespondancer. I 1856 skrev han så resultatet af alt det arbejde, transcendental magi, dets doktrin og ritual, som blev hans mesterværk, og så uddybede han senere sine idéer i 2 andre værker, og så kom der alle mulige andre okkulte skrifter, men Thomas Williams her siger, at de består primært af gentagelser og variationer af materialet i de her 3 hovedværker. Så mange moderne okkultister tror han, at de nutidige videnskabelige opdagelser bekræfter antikke okkulte sandheder, hvor man ser naturen som et levende, hierarkisk organiseret system, og hvor alle er relateret til hinanden. Okkulte symboler åbenbarer det netværk af relationer og korrespondancer, og hele hans magiske doktrin blev forbundet af det kabbalistiske system, som han studerede via Hermes Trismegistus, som ligger under så meget okkult og alkemisk tankegang i middelalderen og i renæssancen. Det mest hellige sprog, hebraisk, som svarer til planeterne og tegn og elementerne. Ja, det er en gentagelse fra Sistman, der står også i den her bog, og det er vigtigt at huske de her multiple verdener, ånder og himmelske regioner samles til en ultimativ unitær virkelighed i Kabbalaen. Og at i Zohar, som vi talte om sidst, så er det begyndelsen og slutningen på alle skabelsens grader. Alle graderne er formet af ham, og kan ikke beskrives anderledes end igennem enhed. Han er en, altså den her unitære virkelighed, er en, uanset de utallige former, som findes i ham. I Sefer Yetzirah står der om de 32 mystiske visdommens stier, at Gud, den ophøjede, indgraverede sit navn gennem de 3 seferam, bogstaver og lyde. 10 af dem er uudsigelige sifero, og de er som the flashing light. Ordet er i dem, når de bryder frem, og de vender tilbage, taler de som i en hvirvelvind, og i deres tilbagevenden falder de ned i tilbedelse foran tronen. De frembringer 10 tal, som står for Guds levende ånd. Fra ånd til luft, fra luft til vind, dannede han vand og form, fra vand til ild. Fra de 2 udspringer altså den ene ånd, fra de levende guders ånd, luft, vand, ild, højde, dybde, øst, vest, syd, nord. 22 lyde, eller bogstaverne, som er grundlaget for alle ting. Dem ordnede han som en kugle med 232 porte. Kuglen kan drejes forlæns og baglæns, som det gode kommer fra nydelse, fra det onde kommer pinsel. Han siger, at Kabbalaens mysticisme vokser ud af det basale, universale, metafysiske spørgsmål, der har tormentet mennesket siden begyndelsen, nemlig paradokset af det ene og de mange. Og det her, nu går jeg også på en mysterieskole, det siger man hele tiden. Det er et kæmpe ting, det der.
Jeg har sikkert også sagt det før i Mystiker-podcasten, men det ene og de mange er væren og tilblivelse er det kendte og det kendtes forhold til dets ukendte kilde. Og jeg ved godt, det er lidt teoretisk, men du kan godt se, at programmet er formentlig meget længere, medmindre jeg giver op lige om lidt. Det er faktisk teoretisk, også fordi at Levi, da han var i London, blev træt af, hvor meget englænderne ønskede noget praktisk magi. Det blev han faktisk imod. Og så var der så lige nogle undtagelser der, hvor han gik med til at tilkalde Apollonius ånd, som viste sig 3 gange. Men Levi er selv i tvivl om, ånden måske er hans egen skygge, som vil overmande ham, og det er derfor, han trækker sit sværd, som får figuren til at forsvinde. Der er et vigtigt tillæg, som jeg ikke sagde sidst, og det er, at han ikke ønskede at angribe den sande kirke. Eliphas Levi ville forklare og opfylde den sande kirkes lære. Og det vil han gøre ved at vise, at de præstelige, mystiske allegorier i de gamle traditioner, samt indvielserne og de hellige skrifter fra steder og alle tider afslører, når de forstås korrekt og esoterisk, afslører en universel sandhed. At alle esoteriske religiøse systemer, inklusive den kristne kirke, i alle dens forgreninger, i sidste ende stammer fra en eneste okkult sandhed, nemlig den, der åbenbares i den hellige Kabbalas lære. Fordi indvielseskæden blev brudt, da kirken i det den underkastede sig den verdslige magts lov, opgav sin åndelige mission for en verdslighed, blev den sande betydning af arkanaerne uklar. Deres forståelse forsvandt næsten helt. Alt hvad der var tilbage var de ydre symboler, som alt for ofte blev misforstået, som helt bogstavelige fremstillinger af objektive sandheder. Denne misforståelse førte ikke blot til udbredt naivitet i religiøse spørgsmål, men også til fremkomsten af skadelige doktriner, som forkastede den guddommelige enhed ved at postulere en evig kamp mellem Gud og en dæmon, som uafbrudt kæmper om menneskets sjæl. Det er sådan en, for eksempel, jeg er vokset op med. Senere ifølge, så er det igen det her med, at man kalder ham Constant eller Levi. Nu i min note har jeg skrevet Constant, så det er meget besværligt. Skal vi ikke bare kalde ham Eliphas Levi? Skal vi ikke det? Lad os gøre det. Senere så viste det sig i den forfaldsproces i religiøs tænkning og i postrenæssancens konflikt mellem videnskab og teologi, mellem fornuft og tro. De her modsætninger og modstridende principper, som kan synes at eksistere, men sandheden findes i forsoningen, siger han. Ikke i undertrykkelsen af det ene eller det andet. Den snævre kirke tager fejl, siger Eliphas Levi, når den nægter det menneskelige i Gud. Materialisterne tager fejl, når de nægter det guddommelige i mennesket. Videnskab og religion, når de ses fra et højere perspektiv, er ikke modsætninger. Newton føres tilbage til Pythagoras. Pythagoras, som sagde, at alt er reageret af tal. Derfor er ideen om tallet som fartøj for dyb, esoterisk og hemmelig sandhed indlejret i antik teosofi, også i Kabbalaen, hvor de første hebraiske bogstaver også repræsenterer tal, de 32 visdomsstier, og hvor man kan tænke på hvilket som helst ord i en hellig tekst som en sum af talværdier. Universet er rationelt, og der findes mirakler, som ikke engang Gud kan skabe. Gud er sjælen af alle sjæle, uforanderligt centrum for det, som al intelligens drejer sig om. Det astrale lys er navnet på den universelle kraft eller det medium, der gennemtrænger universet. De antikke kendte denne kraft. Den består i en universel agent, hvis love er ekvilibrium, og hvis retning er direkte relateret til den store hemmelighed i transcendental magi. Gennem brugen af denne agens kan man ændre sæsoner, og man kan producere dag midt om natten, og man kan gå i samtidige kontakter med den anden side af verden. Denne agens blev knap nok set af Mesmer, og den er den første årsag af det store arbejde af de middelalderlige mestre. Han siger om det astrale lys, at det er noget, man skal lære at kontrollere, fordi det handler om at befri sig selv fra den antikke slange. Det astrale lys er en universel optager, som registrerer alt begær, intention, handling, som en fysisk elektrolyse, der tillader indflydelse fra en psykisk kilde til at handle på hinanden.
Okay, og så siger han, kærlighed avler kærlighed, had avler had. Stærke psykiske centre tager styrken fra de svære. Vi er alle omringet af magnetisk vejrtrækning, ånd, en personlig subdivision af det astrale lys, modificeret af vores handling, tanke og helbred. Og de modifikationer kan de adepte, de mestre, dem som er indviet, læse. Den astrale krop er hverken helt ånd eller helt materie. Og det er altså en, man kan læse. Det forklarer meget, for eksempel, at en varulv er den astrale krop af en mand, der har forladt sin fysiske krop og taget sig kroppen af sin lyst. Okay, en varulv er en mand, som har forladt sin fysiske krop og taget sig kroppen af sin lyst. Okay. Den første og ene okkulte bevægelseslov er loven om polaritet. Også en klassiker inden for mysterieskolen. Okay. Loven om polaritet. Symbolsk kan elementernes arbejde fremstilles som 2 arme, der strækker i hver sin retning, forenet af et centrum, som omfavner tiden og rummet. Det er et elementært kors, som mennesket må bære, og som magusen må konfrontere i sig selv. For hver pluskraft i universets skjulte koordinatsystem findes der en tilsvarende minuskraft. For hvert håb er der frygt, for hvert lys mørke, for hvert indsigt uvidenhed. De modsatrettede kræfter er i evig spænding, og kampen mellem dem skaber udvikling. Alt er overgang og nuancer. Alt er en del af alt andet. Studiet af denne universelle analogilov er magusens livsopgave. Kun gennem analogisk forståelse, altså det her vi kalder korrespondancer, kan han forstå sin sande natur i forhold til det guddommelige. Kun igennem studiet af analogier og korrespondancer kan han forstå, at der på trods af verdens opsplittede fremtrædener findes et princip, en sandhed, en fornuft, en absolut universel filosofi. Alle religioner samfattes i et dogme, bekræftelsen af det ene og dets lighed med sig selv. Konkret siger han også, at det lægger jeg mærke til, at man må kende præcis timen for sin fødsel, og når man er bestemt med naturen af astral indflydelse, så skal man tage i betragtning omstændighederne, man er født til. For eksempel forældrenes temperament, ens naturlige disposition til at præstere. Man må også medregne menneskets fri vilje og initiativ. Ja. Og en dag vil personen fri sig selv fra skæbne og den her, the chain of destiny. Og det er sådan en advarsel om ikke at overlade en magt, vi faktisk ikke har til astrologi, men i stedet for at overlade det til det, som besidder videnskabelig og magisk kalkulation og probabilitet. Helt overordnet siger han, at vi må befri det guddommelige i os selv. Vi er ikke født fri, selvom det er noget af det, man siger politisk. Rent åndeligt er vi det ikke. Vi er bundet af en yderskal, der fængsler sjælen, men som man kan komme af med gennem det agency i det astrale lys, der arbejder på den materielle del af vores natur, ligesom varme virker på voks. Imaginationen er vores spirituelle fakultet. Gud skabte mennesket, med menneskeheden i et hvert individ må skabe sig selv som moralsk og udødelig væren. Ellers er man slave af behov og ignorance. Man må sætte sig selv fri gennem det, som han ser som den relativt omnipotente vilje. Hvis man bare følger strømmen kollektivt, ikke, så bliver man slave af kollektivet. Så bliver man slave af den anden årsag, hvor den oplyste kan blive sin egen årsag. Målet er den fri intelligens, for ellers så kan vi blive brugt som redskab og blive overkommet af den universelle kraft frem for at mestre den. Så for at kommandere naturen, må man være naturen overlegen og selv være fri af fordommen. Og han sagde, at alle havde en stjerne, deres sjæl længes efter, og at de til sidst genforenes med den stjerne. Og den faldende stjerne repræsenterer så materialiseringen af troslæren, nedværdigelsen af mysteriet. Himlen er det her spejl på den menneskelige sjæl. Okay, og Rosetta-stenen. I århundreder forstod man ikke de egyptiske hieroglyffer, før Rosetta-stenen blev fundet i 1799. Den bar den samme tekst, både hieroglyffer og på
demotisk og græsk, og gjorde det muligt for Champollion at knække koden og åbne døren til hele den egyptiske civilisation. Okay. For Eliphas Levi er tarotten den okkulte verdens egen Rosetta-sten. Så på den måde er det altså en nøgle, der kan afkode de esoteriske traditioners symbolsprog. Tarottens billeder udtrykker den universelle visdom, men uden ord, og rummer ifølge Levi hele grundlaget for mystik og magisk erkendelse. Han mente, at enhver, selv uden bøger, med tarot som redskab, kan tilegne sig den universelle videnskab. I tarot er det aldrig, som det først ser ud til at være. Symboler kommer kun ind i vores liv som levende entiteter erfaret over tid. Erfaringer sænker rødderne af vores symbolforståelse ned i den egentlig uforståelige psykiske kilde. Og hans forståelse var, at tarotten peger på nogle meget vigtige åbenbaringer, som i meget lang tid og meget omhyggeligt er blevet preserveret af generationer af lærte og mestre. At tarotten informerer kabbalaen og andre mysterier, men historisk kunne det ikke undgå det pres, der var, og man måtte dementere den antikke verden, og dermed blev den esoteriske forståelse af tarotsymbolerne mere og mere sjældne. Men i moderne tider opdagede flere og flere den skjulte betydning af tarot. For eksempel Levi selv, han restaurerede tarotten, så han kunne demonstrere den fulde esoteriske fornemmelse i kristen symbolik. Tarottens transcendente betydning antydes allerede af dens navn, når man fører det tilbage til Rota, jul, og til Toraen, den hebraiske lov, som spillede en rolle i selve skabelsen. Toraen siges at indeholde mønstret for den manifesterede verden, og hjulet er et symbol, hvor alt bevæger sig omkring et uforanderligt centrum, og det repræsenterer derfor kosmos selv. Samtidig peger det på, at vi i sidste instans er forankret i en unik, udelelig, uforanderlig kilde. Og fra hjulets periferi udfolder manifestationen sig kreativt, og i denne udfoldelse dannes et kors, et symbol på manifestation i tid og rum. Okay, vi er faktisk ved at runde af for gennemgangen af bogen af Thomas Williams, som også er ment som et slags opsummerende tillæg til sidste afsnit af Mystiker. Og jeg synes, vi runder rigtig godt af ved spørgsmålet, forfatteren stiller, nemlig hvad er et okkult system? Okkult tænkning begynder, ligesom religiøs tænkning, med oplevelse, og ender først senere i doktrin. At insistere på at give doktrinen forrang, og dermed også på nødvendigheden af en fejlfri besvarelse af dens formuleringer, er en gammel, velkendt fejltagelse. Der findes ingen teologi uden foregående religiøs erfaring. Direkte personlig viden er af transcendent art. Det er den, som i sidste ende validerer alle vores intellektuelle og rationelle forestillinger om det guddommelige. Uden dette personlige element findes der slet ikke noget fundament. Det er netop her tvivlen er blevet sået. Er dette overhovedet vigtigt? Er akademisk objektivitet afgørende? Nej, det afgørende er ikke den partikulære struktur, men oprindelsen, strukturen og målet. Som ung trådte Eliphas Levi ind i et mystisk univers, præget af en dyb kristen vision af verden. Denne vision blev grundlaget for hans vanskeligheder med ortodokse lærere i kirken, og førte til beslutningen om at søge videre, hinsides de fastlåste rammer. I hjertet af denne mysticisme fandtes intet mere esoterisk end oplevelsen af kærlighed, næstekærlighed, fællesskab og den iboende mangfoldighed af det menneskelige væsen. Kabbalaen blev senere vigtig, fordi den syntes at repræsentere en enkelt primær kilde til al højere sandhed, og fordi den gav en teoretisk form til erfaringer, som allerede var blevet erkendt personligt og direkte. Det er vigtigt at forstå to ting. For det første, at denne udvikling ikke repræsenterer et fuldstændigt brud med tidligere erfaringer. For det andet, er der snarere tale om en ny kodificering af dem. På den baggrund placeres denne tænkning solidt inden for den kristne, mystiske tradition. Ja, således. Det var Eliphas Levi, så nu kan vi frit referere til ham, og så ved vi en hel masse om, hvad det betyder.
Og måske noget af det gav mening, og noget af det ikke gjorde. Altså, sådan har jeg det i hvert fald selv, når jeg læser eller lytter. At så okay, der er lige noget, der går hen over hovedet. No problem. Altså, det tror jeg er den bedste måde at komme ind i de her ting på, bare ved at slå lidt fra og lytte til det nogle gange. Og, altså nogle gange, fordi at vi gentager det, ikke også? Og så begynder man at måske at kunne danne nogle forbindelser i sig selv der. Så nu er vi ved der, hvor at det er en anden bog, vi siger farvel, og vi går videre. Og det er John Michael Greer, som jeg virkelig håber, jeg skal interviewe. Det tror jeg skal. Han har bare aflyst et par gange. Men altså ikke i den her podcast, i en engelsk interview-podcast, jeg har også. Men bogen hedder Revisioning the Tree of Life. Og min hensigt er ikke at gennemgå endnu en bog. Jeg vil faktisk bare gerne fortælle dig om, hvad Kabbalaen er. Og jeg vil gerne tage afsæt i den her bog, hvilket jeg så kan fortælle dig, og også er vildt besværligt, fordi der er så mange forgreninger af det her træ. Det er jo helt vildt. Altså, så noget af det kan hjælpe til, som jeg sagde tidligere, at sådan åbne op, og du kommer fra det fra flere sider. Andre gange så er det bare vildt forvirrende, fordi det slet ikke er det samme. Og det taler han også om i den her bog. At der er bare rigtig mange versioner, fordi at det er blevet sådan en ting, hver gang der er en okkult skole, så skal de ligesom lave deres eget korrespondance til livets træ. Så det er klart, det kan være svært at gøre det på tværs. Men jeg tager noget af det, han siger, og så er der noget, jeg ikke går ned i, fordi det ikke hører til der, hvor jeg selv er i min kabbalistiske forståelse. Så det er sådan ret strengt på en måde. Det er ikke sådan en censur, det er mere bare, at jeg ikke vil gå ind og gengive noget. Altså, okay, altså han ser for eksempel nummer 7 som følelser, hvor jeg ser det, og jeg har lært det som visioner, og jeg har prøvet virkelig at dykke ned i, hvad han lægger til det, og det er lige meget, hvad jeg gør. Jeg synes, det er meget noget andet, end den lærer, jeg har fået. Så derfor så går jeg bare ikke sådan ind i det, fordi det føles lidt for sprødt for mig. Jeg håber ikke, at jeg censurerer for meget af den grund, men lad os tage udgangspunkt i det, han siger, fordi det er en meget dyb bog. Han starter med at sige, at Kabbalaens oprindelse ligger langt tidligere end gnosticismen, og langt tidligere end den jødiske mystik, som den ofte forbindes med i dag, og at den findes i en antik tradition, hvor Platons filosofi, hermetisme og den græsk-egyptiske religionsmystik alle spiller vigtige roller. Udgangspunktet er, at det verdensbillede, der senere bliver til Kabbalaen, ikke opstår et sted, ikke opstår pludseligt, men er skabt igennem århundreders udvikling af myter, filosofiske idéer og esoteriske praksiser. Kabbalaens centrale begreber, som læren om de forskellige verdener, emanationer og de kræfter, der bevæger sig mellem dem, den beskriver han som en videreudvikling af tankestrømme, der allerede fandtes i den platoniske tradition. Han henviser til John Dillons forskning i Middle Platonism, som man kan finde, som viser, hvordan platoniske idéer blev tilpasset magiske og mytiske formål. Altså Middle Platonism. Jeg ved ikke, om den er oversat. Middle i midten af platonismen. Nå. Tankerne om, at verden udgår fra dybere, usynlige realiteter, og at disse kan forstås gennem symboler og hierarkier af kræfter, var allerede til stede hos filosofer som Plutark og Apuleius. Kabbalaens dybeste rødder kan faktisk spore tilbage til Pythagoras og hans tradition, og det var noget, det vi nævnte i introen, ikke? Pythagorerne forbandt tal, geometri og kosmologi på en måde, der skabte grundstrukturen for mange senere esoteriske systemer. Den berømte figur, tetraktysen, trekanten med 10 punkter, bliver fremhævet som en af de mest grundlæggende modeller for, hvordan virkelighedens lag foldes ud fra punkt til linje til flade til tredimensionel form. Er det netop denne pythagoraiske måde at forstå kosmos på, som senere bliver fundamentet for Kabbalaens Sefirot-orden.
På den måde bliver den jødiske kabbala ikke præsenteret som et isoleret fænomen, men som en kreativ og en dybt mystisk videreførsel af ældre, ofte ikke-jødiske tankesæt, men som jødisk tradition så har integreret og omformet og givet sin egen spirituelle karakter. Og det gør ikke den jødiske kabbala mindre autentisk. Tværtimod, hver kultur arbejder med sine idéer og får noget nyt til dem. Og jødisk mystik gjorde det til en af de store spirituelle systemer på verdensplan. Men der har altid været flere grene. De filosofiske, de gnostiske, de hermetiske, de kristne og senere de okkulte. Den vestlige okkultismes kabbala udspringer især af middelplatonism og hermetisk filosofi. Og man bør ikke forveksle det med en kult, fordi han er meget kendt for at sige det, og det har jeg hørt ham sige i flere interviews, og han siger, at det okkult, så tror man, det er en kult, men i virkeligheden så betyder okkult, som vi ved, det skjulte. Det er meget sjovt, ikke? At måske en grund til, at det kan ringe sådan lidt farligt, det der okkultisme, det er fordi, der er ordet kult i. Nej, kabbalaen er en levende tradition, der har udviklet sig gennem århundreder, og dens form ændrer sig i takt med, at mennesker i forskellige perioder bruger de samme symbolske strukturer til at forstå deres egen tid og deres egen sjælelige erfaring. Og John Michael Greer argumenterer for, at det særlige ved kabbalaen er dens evne til at vække oplevelsen af det guddommelige i individet. Ligesom han siger om Jung, som jo talte om arketyper. Det var noget, han studerede, men det var ikke sådan, at han opfandt det. Det var mere sådan, at Jung oversatte det. Han tog antikke magiske koncepter og genfremsatte dem i termer, hvor de kunne slippe igennem videnskabelig materialismes filtre. En arketype er et basalt meningsmønster, der ligger under al menneskelig tanke. Det er igennem deltagelse i arketyper, at noget betyder noget som helst. Altså de er hardwired ind i fundamentet for al menneskelig bevidsthed. Og arketyperne er ikke blot psykologiske symboler, men Jung foretræk at tale om deres psykologiske dimension. Og der står ikke mere lige der om det, men lige det der, den passage vagte lige min interesse. Okay, så det er ikke kun i psykologisk forstand. Hvad vil det sige? Så det er sådan en lille spørgsmålstegn, vi kan reflektere videre over og mærke ind i. Men kabbalistisk tradition helt tilbage fra Pythagoras har holdt fast i, at den 10-nummererede arketype er basal, ikke kun for menneskelig bevidsthed, men for kosmos som helhed, både spirituelt, mentalt og materielt. Det er faktisk umuligt at definere en arketype, fordi de er abstrakte, for fundamentale, for alt omfavnende til det. Det bedste, det menneskelige sind kan gøre, er at pege på nogle af de måder, arketypen udtrykker sig på i en menneskelig oplevelse. Tallet 1, monaden, er arketypen for enhed og helhed, oplevet som bevidsthed, fordi bevidsthed er altid oplevelsen af noget som en samlet ting. Tallet 2, dyaden, er arketypen for dualitet, adskillelse og intention, princippet, der gør det muligt at skelne en ting fra en anden. Det er princippet for forandring. Det tredje er triaden, arketypen for fuldendelse og perfektion, og også for tid, fordi tidens strøm altid indebærer triadens fortid, nutid og fremtid. Det er det stabiliserende princip, som samler det, dyaden har brudt op, ved at føre objekt og dets baggrund sammen til en ny enhed. Derfor er det også hvileprincippet. I menneskelig bevidsthed kommer den til udtryk som tro, fordi vores overbevisninger er den ramme, vi bruger til at skabe mening om os selv og universet. Så jeg tror, jeg nævnte det her tidligere, at han siger så tro her om nummer 3, hvor at min lærer vil sige skabelse, men som du kan høre, så siger han, jamen, det kommer til udtryk som tro, fordi det er den ramme, du bruger til at skabe mening om os selv og universet. Så det er lidt derhen af. Men mellem 3 og 4 optræder så dybet, the abyss, altså A-B-Y-S-S. Dybet. Det er ikke et tal i sig selv, men det er et grænseland for erkendelse. Det bliver beskrevet også som sådan fantom. Altså, er det der, eller er det der ikke? Det er beskrevet som en mellemrum. Det kan ikke præcist udtrykkes. Det peger på erkendelsens begrænsning. Under det er tallet 4, en træde, er arketypen for struktur, form og rum. Princippet, der gør manifestation mulig gennem de 3 rumdimensioner og tidens dimension. Herefter følger pentaden 5,
som repræsenterer konflikt, magt og nødvendigheden af et valg. Døren til både godt og ondt træder ind i verden. Det 6. er heksaden, arketypen for harmoni og balance. De konflikter, som sættes i bevægelse af pentaden, er ikke evige. Efterhånden som de udfolder sig i rum og tid, bevæger de sig mod en tilstand af balance, og ud af denne balance opstår harmoni. For denne harmoniske tilstand bliver det muligt at udfolde verdener eller dimensioner, der ligger højere end konflikterne og magtens område. Heksaden er den store balancerende faktor i livets træ. Alle kræfter, der sættes i bevægelse af dyaden, finder hvile gennem deres integration i et højere plan. Pythagoræerne lærte, at dette vises ved forholdet 6 er lig med 2 gange 3. Så det er altså foreningen mellem dyaden og triaden i menneskelig bevidsthed, så kommer heksaden til udtryk som harmoni i sig selv. Så det er 100% sådan, jeg har lært det, at den der 6'er, det er skønhed og det er harmoni. Det 7. er heptaden, traditionelt betragtet som det mest hellige af de numeriske arketyper. 7-tallet, det hellige tal. Det er knyttet til spontanitet og det uventede. Fra heptaden opstår nye ting, som ikke kan kendes på forhånd, og som ikke kan udledes gennem rationel tænkning. Af den grund er heptaden utilgængelig for menneskelig tanke, på samme måde som de højere dimensioner er det. Det uforudsigelige i heptaden afspejles i, at tallet 7 ikke har nogen divisorer bortset fra sig selv og en. Og i menneskelig bevidsthed kommer det princip til udtryk som spontan impuls og begær, som opstår uden for viljens og fornuftens kontrol. Det 8. er oktaden, arketypen for kommunikation, syntese og ligevægt. På dette niveau bliver universet komplekst, i det hver ting træder i relation til andre ting. Mønstre dannes, opløses, omformes, en proces af konstant forandring og udveksling, og som samtidig bevæger sig mod en tilstand af balance. Denne balance er ikke statisk, men en bevægelig ligevægt, hvor forandring i sig selv bliver garanti for stabilitet. Oktadens kompleksitet viser sig numerisk ved, at 8 er det eneste tal blandt de første 10, der er et perfekt produkt, nemlig 2 gange 2 gange 2. I menneskelig bevidsthed udtrykkes det som kompetence, evnen til at fungere effektivt i et komplekst univers, men også krav om at udvikle evner, der ikke er medfødte. Det 9. er ineaden, arketypen for fuldendelse og begrænsning. Her bringes de konflikter, som pentaden sat i bevægelse, til hvile i heksadens harmoni, og oktadens bevægelige ligevægt stabiliseres. På dette stadie er alle forandringer gennemlevet, alle interaktioner har virket sig igennem, og universet falder til ro i en stabil tilstand. Pythagoræerne viste dette ved, at 9 er 3 gange 3, produktet af hvileprincippet multipliceret med sig selv. I menneskelig bevidsthed kommer ineaden til udtryk som grundlaget for tankefølelse og handling, etableret gennem alle 3 foregående principper. Med den 10. arketype, dekaden, begynder kredsløbet igen, fordi 10 er blot en hævet til en højere decimal kraft. Dekaden er arketypen for manifestation. Den verden, som den faktisk eksisterer omkring os, hvor de første 9 arketyper har udfoldet deres potentiale og er strømmet ind i hinanden. Dekaden fuldender rækken af arketyper på livets træ ved at lukke cirklen. Ligesom den symbolske slange, der æder sin egen hale, er livets træ cyklisk i sin natur. Dets grundlæggende arketyper beskriver de 10 trin, hvorigennem universet bliver til og genetablerer sin oprindelige enhed i ny og mere kompleks form. Og i menneskelig bevidsthed udtrykkes det ved den stadig skiftende manifestation af selvet i hvert øjeblik. Ja, lige en lille pause her. Vi går videre om lidt, men jeg håber, at det her på nuværende tidspunkt giver sådan en baggrund for, okay, når vi taler om livets træ, så er det det her. Når vi taler om kabalaen, så er det det her. Det er virkelig sådan nogle af grundtankerne her. Og hvis du kender en masse til det, og du synes, det er forvirrende, at jeg både taler om det, jeg har lært, og det, jeg har læst, og det står jeg virkelig godt. Jeg vil med glæde høre, hvad du lægger til det forskellige. Jeg kan godt mærke, når jeg gennemgår det her, at så er der meget, der resonerer også. Det er bare, jeg synes, det er endnu værre med kabalaen, end det er med astrologi. Det synes jeg meget lettere, jeg kan genkende essensen fra forskellige traditioner. Men kabalaen, der er nogle sådan ret store skift i det, i fortolkningen. Men det er jeg spændt på at lære mere om. Det er altid meget interessant. Jeg er sikker på, at det hele
Det hele viser vej. Ja, men så herfra går teksten videre til at forklare livets træ, som organiseret gennem 3 søjler. Så der er 3 søjler, som symboliserer de grundlæggende energier i kosmos. Den venstre søjle, og det her vil jeg så også lige en lille disclaimer sige, er også forskelligt. Hvad der repræsenterer hvad. Nu siger jeg det, som står i den her bog. Den venstre søjle repræsenterer modtagende og indadgående kræfter, den højre søjle udadgående og formende kræfter, mens midtersøjlen holder balancen og forbinder bevidsthed med manifestation. Disse søjler organiserer også arketyperne i triader, som afspiller bevidsthedens nedstigning gennem forskellige niveauer. Triader er rigtig vigtige. Streg under det. Okay. Livets træ udfolder sig også i 4 verdener. Altså, okay, jeg vil lige sige en ting. Nu får du bare sådan vildt meget at vide. Hvis det her var et rigtigt kursus, ville du slet ikke... Et rigtigt kursus, ikke fordi det er et forkert kursus. Det er slet ikke noget kursus, det her. Det her det er bare et podcast om okkulte studier, okay? Men hvis det var et kursus, så skulle det deles meget mere op. Så man får bare sådan et element af gangen, eller ja, her får du bare det hele kastet i hovedet, ikke? Så det vil jeg bare lige sige, hvis det er lidt voldsomt lige nu. Jeg synes, jeg kan i hvert fald mærke på mig selv, det er meget store ting, vi taler om her, ikke? Nå, men der er altså også 4 verdener, som beskriver forskellige former for eksistens. Der er den øverste verden, som man kan dele op i luftens verden. Altså alt det, hvor jeg har læst noget, så følger det elementerne, men her der deler han det så også op på den. Nu læser jeg op, hvad han siger, ikke også? Den øverste verden, luftens verden, er den arketypiske og åndelige dimension, hvor guddommelig vilje og idéer har deres udspring. Den næste, anden verden, er vandets. Det er skabelsen og sjælens område, hvor arketyper begynder at tage form i tanke og følelse. Den tredje verden er ildens verden, og det er forandringen, begærets domæne, hvor ego og livskraft og emotionel dynamik er i konstant bevægelse. Og den fjerde og nederste verden, det er jorden. Det er jordens verden, som er handling, som er materialitetets plan, hvor de kreative kræfter fuldender deres nedstigning i rum og tid og stof, og hvor kun den 10. sfære manifestation er fuldt til stede. Så når du sådan vil se det der diagram for dig, så kan man jo finde en tegning af det på nettet, ikke? Men det er sådan 3 cirkler for oven, og de hebraiske navne, som nogen bruger og nogen ikke bruger, det er Keter, Chokmah og Binah for den første. Og det kalder han så for awareness, intention og tro. Det er den supernale, supernal triad, som repræsenterer den øvre verden. Og under dem er så 7 cirkler. Og den analogi, han laver, det er, at det ligesom skuffer i et filarkiveringssystem. Imellem den øvre verden og den nedre verden, der har vi den her dybet abyss. Den her dybet, som er... Jeg synes, det er et koncept, vi skal lave et helt program til en dag. Fordi så er det også her, hvor at Darth kommer ind i billedet. D-A-A-T-H. Darth, som betyder viden. Og der siger han, set ovenfra repræsenterer de nedre faktorer, set nedefra repræsenterer de øvre faktorer. Men det er en bro, og så er det også en barriere. Det er en gate, og det er også en vogter af gaten, som den svæver der, som det her fantom i tomrummet, altså under dybet. Og i cirklerne under det øvre, det er der, hvor mulighed bliver til aktualitet. Og de næste cirkler, som kommer, næste 3 cirkler, det er Chesed, nåde, Geburah, vi står for sværhed, Tipareth, skønhed. Kærlighed, kraft og harmoni oversætter han det med. Det er modsætninger, der skal balanceres af harmonien, og den forening producerer så de sidste 4 sfærer, hvor potentialer bliver til handling. Netzach, som står for sejr, Hod, som står for ære, og Yesod, kan man oversætte til fundament, og Malkut, kingdom, altså rige. Så det her, det er altså et kort for processen, hvorved en almindelig menneskelig handling bevæger sig fra mulighed til virkelighed. Og for at noget af det overhovedet kan blive værdifuldt for os, og grund til, at det begejstrer mig, jamen så skal man jo lige vælge en handling og komme igennem det her system, sådan så at man faktisk taler om noget, og der kan findes noget
mening i det, men jeg kunne faktisk godt tænke mig at vise det igennem det, han skriver om den økologiske kabala, som bare er en måde, man kan arbejde med det på. Og der siger han sådan her, at ved toppen af træet repræsenterer den første sfære solen. Der har han sat solen ind i det øverste kither der. Kilden til alt lys og alt liv på vores planet. Den har 2 hovedvirkninger, som former vores liv. Det lys, den varme og de andre former for stråling, der strømmer ud fra den. En kosmisk magnetisk kraft, der holder jorden i sin bane og beskytter livsformer mod at blive slynget ud i den evige kulde og mørke i det interstellare rum. Denne kraft svarer til den anden og tredje sfære og kan opfattes som den primale triade. Den tredje sfære er dybet, velrepræsenteret af de 93 millioner miles tomrum, der adskiller os fra solen. Dette tomrum er imidlertid reflekteret her på jorden. Den fjerde sfære er repræsenteret af faste stoffer, væsker, gasser og plasmaer, som er de her varmt ladede partikler, der danner jordens bestand af stof, sorteret i de 4 elementære sfærer af selve planeten, dens jord, vand, atmosfære og dens brændende magnetsfære, som beskytter os mod solens skadelige stråler. Den 5. sfære er repræsenteret af energi, der filtrerer gennem disse lag af stof for at sætte ting i bevægelse. Den 6. Det trækker på alle 5 af sfærerne ovenfor af fremkomsten af biologisk liv. Og så stiger vi ned i tetræden, hvor livet differentierer sig selv og derefter rekombinerer. Den 7. sfære består af planteliv. Mere præcist repræsenterer den alle levende ting, som økologer kalder autotrofer, bogstaveligt talt selvfødere, som syntetiserer den føde, de behøver ud af energien og de materielle substanser i deres omgivelser. Planter og fotosyntetiske organismer hører til i denne kategori. Den 8. sfære består af animalsk og fungalt liv. Her er igen et mere præcist udtryk, heterotrofer eller andre fødere, de levende væsener, som overlever ved at leve af andre levende ting. Den 9. sfære repræsenterer alle de forbindelser og relationer, der væver levende væsener sammen i økosystemer. Den 10. sfære står endeligt for hvert individuelt miljø. Denne bjergskråning for eksempel, eller den dam, og de planter, dyr og økologiske relationer, der gør det miljø til det er. Så på samme måde, så kan du bruge livets træ til at skabe mening i hvilken som helst anden makrokosmos på, videnskabelig eller anden. At gøre dette med et hvert tankesystem vil hjælpe dig til at forstå nogle af livets træs potentialer. Livets træ kan bruges som et diagram over manifestationerne og niveauerne af dig selv. At gøre dette er essentielt som et første skridt mod at skabe mening i den spirituelle vej. Det er den praktiske side af alle disse navne og symboler. Ja, jeg kommer lige ud af teksten igen og taler til dig. Det her lige så jeg læste de der noter op, så tænker jeg, kan jeg vide, om det her gør det endnu sværere. Men altså, måske er det også super nemt for dig. Det kan godt være, at det er bare mit eget. Men i hvert fald, så når man kigger på sådan et diagram, og man har de der tal, så er man nogenlunde med på, okay, du kan placere noget i de forskellige tal, og så er det bare at lære betydningen af det, ikke? Ja, og det er altså den her udforskning af, hvordan menneskelig bevidsthed medierer mellem ånd og materie, og den kan faktisk anvendes inden for hvilken som helst tro, eller praktiseres uden en tro. Jeg var i studiegruppen med en, som var coach, der brugte den til at sælge med. Det synes jeg var ret desillusionerende, men lad nu det være. Det siger bare noget om, at den kan bruges til alt muligt. Men så siger John Michael Greer, at den fungerer trods alt meget dårligt sammen med dogmatisk fundamentalisme, eller med lige så dogmatisk form for ateisme, som insisterer på, at der ikke findes nogen guder, givet et hvert sæt af overbevisninger, der rummer en åbenhed over for religiøs erfaring, så fungerer den faktisk godt. Okay, vi nævnte de 4 verdener. Så er det også muligt at tildele de 4 verdener sine egne 10 sfærer, og det kan dermed blive til 10 titler for Gud. I kabbalistisk praktisk er det mere nyttigt at arbejde med et enkelt livets træ, siger han, hvor luftens verden og det guddommelige rige knyttes til den primale triade, og de 7 lavere sfærer overlades til rigerne under det guddommelige. Så det var den her øverste triade, altså supernal triad.
Og i de 3 højeste sfærer på træet, kan man betegnes som den guddommelige skaber, den guddommelige fader og den guddommelige moder. Det er jo ret tæt på det system, jeg arbejder med. De afspejler et velkendt mønster i den jødiske kabbalistiske tradition, hvor Abba, fader, er betegnelsen for den anden sfære, og Aima, moder, betegnelsen for den tredje. Kan du huske Empress? Ja. Anyway. Og hvis man går tilbage til de ældre platoniske traditioner, så udvides mulighederne. For eksempel at tallet 1 blev opfattet som maskulint, og tallet 2 som feminint. Og Pythagoras studerede indgående, hvordan Zeus, jeg tror det der står der, at Zeus er 1, Demeter er 2, og så er der barnet 3, Dionysos. Denne triade, Zeus for den første sfære, Demeter for den anden, og Dionysos for den tredje, kan anvendes af moderne kabbalister lige så effektivt, som de allerede nævnte, forudsat at de pågældende kabbalister enten allerede har et forhold til disse 3 guddomme, eller er villige til at indgå til et sådan. Ja, jeg springer lidt i teksten, og det er fordi, jeg lige så godt kan sige afsløringen på det hele, og det er, at man i det her, som jeg tror alt andet symbolik læring, jeg har hørt om, skal på et tidspunkt indsætte sit eget, finde et meget personlig måde at tilegne sig det, der ligger til en på. Altså, så det jeg hører her, det er sådan, jamen, du skal have et forhold til den Gud, det handler om, hvis det er, ikke? Så du kan egentlig indsætte det, der giver mening for dig, og det er en personlig proces. Men ja, det er normalt, at triader består af en Gud, en gudinde, og så et barn af hvilken som helst køn. Men hvis vi går ned på træet, så hvor vi kommer til den virkelige sfære i makrokosmos, der er mennesket selv. Den svarer mere præcist til den synlige sfære af menneskelig bevidsthed. Den del af livets træ, der viser os, hvordan tanke, følelse og sansning hænger sammen. Som diagram repræsenterer livets træ ikke blot ét væsens natur. Som diagram kan hver gren på sin egen måde bruges til at kortlægge tanke og følelse fra både bevidstheden og det underbevidste side. De overlapper som regel hinanden, eller står i konflikt med hinanden. Disse 4 sfærer, den synlige krop, livskraften, tanken, følelsen, så der taler han jo så om 7, 8, 9 og 10, som vi gennemgik før, de udgør tilsammen sindet hos den uopvågnede person. Det er her, de fleste mennesker tilbringer deres liv. Det kaldes personligheden. Det er selvet, der er formet af opdragelse og af kulturel indlæring. I psykologiske systemer, så vil man kalde det bevidste selv. Det er, når vi bevæger os videre til de næste 3 sfærer, den reflekterede triade i mikrokosmos, at vi træder ind i de mindre ordinære aspekter af menneskelig bevidsthed. Og den triade omfatter 3 kapaciteter, der eksisterer i os alle, men som hos de fleste af os endnu ikke er fuldt bevidste. Den 6. sfære svarer til imaginationen, den 5. sfære til viljen, og den 4. til hukommelsen. Hos det uopvågnede menneske tilhører disse det underbevidste selv, og ikke det bevidste selv. Det er derfor, vi for eksempel ikke kan fremkalde en bestemt erindring, når vi ønsker det, men vi må vente på, at det ubevidste selv producerer den for os. Og det samme gælder faktisk for vilje og forestillingsevne eller imagination. Altså, at vi kan ikke bare kalde på det, når vi vil. Den underbevidste karakter af viljen er særlig vigtig at forstå, fordi den i høj grad forklarer den forvirring omkring begrebet fri vilje, som har plaget filosofisk tænkende mennesker i så lang tid. Set fra et kabbalistisk perspektiv afhænger spørgsmålet om, hvorvidt et givet menneske har fri vilje, fuldstændig af vedkommendes bevidsthedsniveau. De, som udelukkende er bevidste om den materielle verden, og endnu ikke har vendt deres opmærksomhed tilstrækkeligt indad til at udforske deres indre ressourcer af liv og tanke og følelse, de har ikke fri vilje, og de reagerer mere mekanisk. De reagerer på, hvad end der er den stærkeste stimuli, og de tror på det, deres forældre og deres jævnaldrende og medierne fortæller dem, at de skal tro på. Men den vej, som jeg vil kalde mystikkens vej, eller den indvidedes vej, der hvor du vil noget mere vejen, det kræver, at man vender sig mod den indre verden, og erkender, hvor meget af den indre, hvor meget af den verden, vi oplever, faktisk er et produkt af vores egen bevidsthed. Og der vil jeg lige indsætte noget også.
Fordi jeg har godt nok igennem årene været mange gange til terapi, og fortalt terapeuten om ting, hvor terapeuten siger, tror du, du skal bruge dine penge på noget andet? Hvorfor er jeg gået i terapi, når jeg har haft massive, for eksempel økonomiske vanskeligheder? Det er jo af den her grund. Det er fordi, jeg tror på, at jeg kan ændre noget i mig, som kan ændre, hvordan jeg oplever verden, og jeg kan decideret påvirke ydre stimuli, ydre konsekvenser, ydre forhold, ved at blive mere bevidst indeni. Men det er der overraskende få terapeuter, der er enige med. Men det er 100% sandt for mig. Altså det er derfor, jeg overhovedet laver den her sammenkædning om det okkulte og det terapeutiske. Så jeg mener det også i praksis. Men han skriver her, de som gør denne opdagelse, finder blandt andet en kilde til vilje og formål i sig selv, som kan frigøre dem fra vanen med automatisk respons på stimuli. I psykologisk terminologi holder de op med at være yderstyret og bliver indre styret. Og på dette trin er oplevelsen af frihed i viljen reel og mest kultiverende. Og nu siger han også noget spændende her. Så først senere, når den tredje triade er fuldt bevidst, og den anden triade bliver fokus for studiet, så begynder man at opdage, at viljen indeni, viljen i mig, ikke præcis er min egen, men at den i stedet er guddommelig vilje, snarere end bare en personlig faktor. Fordi i den sande frihed finder vi i at opfatte og udtrykke den guddommelige vilje så fuldstændigt og så rigt som muligt. Okay, det synes jeg bare er en vigtig pointe. Så selvom en god generel forståelse af den reflekterede triades kræfter og muligheder er en nødvendig forberedelse, og mange skoler underviser i øvelser, der fokuserer på disse, er beherskelsen af den anden triade hovedfokus for okkult træning. Det er derfor, du som studerende i okkultisme kan bruge så meget tid på at anvende din imagination, udvikle din vilje og forpligte hukommelsen. Så det var det, der var den anden triade. Og igennem hans ord, så er det her imagination, vilje og hukommelse. Den højere triade, eller det ubevidste selv, har imidlertid en dybere betydning. Og det er også det, som nogle okkulte skoler kalder individualiteten, og som andre kalder det højere selv. Det er potentialet for storhed. Det er det, der sover i os alle sammen. Det er det laveste aspekt af selvet, som overlever den fysiske kropsdød. Og at vække det niveau af selvet ud af det søvn til fuld bevidsthed, er at passere gennem døden uden afbrydelse af bevidstheden og uden tab af hukommelse. Udover det højere selv, der ligger dybet, og udover dybet, der ligger den primale triade, den øvre verden i mikrokosmos. De 3 sfærer er de transcendente principper, hvorfra selvet er udfoldet i rum og tid, hvor til selvet til sidst vil vende tilbage. Udover rum og tid og enhver form for bevidsthed, vi er i stand til at forestille os, er de usete rødder til vores væren, det er dem. Hvor til træden er det bevidste selv, og den reflekterende triade er det underbevidste selv, er den primale triade det ubevidste selv. Det svarer i vis forstand til det kollektive ubevidste i Carl Jungs teorier. Det kan kun erkendes igennem sine virkninger, aldrig i sig selv. I praktiske termer kan vi betragte disse 3 sfærer som forbindelserne mellem os og de 3 højeste principper i mikrokosmos. Og det var den her guddommelige skaber, guddommelige fader, guddommelige moder, som også kan udtrykkes på andre måder i andre betegnelser. Ja, så livets træ kan altså forstås som en afbildning, altså ligesom et billede af, ikke? Afbildning af makrokosmos og mikrokosmos. Og en anden måde at vise forholdet mellem de to på, er at samle dem i et diagram. Og så der har han forskellige billeder her, for eksempel en model, hvor de danner de 6 øverste sfærer, en heksat. De symboliserer makrokosmos, mens de 5 nedre sfærer danner en pentad, som repræsenterer mikrokosmos. Og det afspejler en gammel magisk tradition, hvor heksagrammet, den 6-kantede stjerne, er symbol for makrokosmos, og pentagrammet, den 5-takkede stjerne, for mikrokosmos. Og på den måde, så er der alle mulige tegninger her, måder man kan gøre det på. Han understreger den 6. sfære,
fordi den 6. sfære er selve udtrykspunktet for vores imagination. Det moderne samfund, siger han, misforstår imagination som noget uvirkeligt. Det er bare fantasi, det er bare dagdrømmeri. Men i den magiske og kabbalistiske tradition er imaginationen den kraft, som giver form til vores oplevelse af virkeligheden, og som forbinder indre og ydre verdener. Det er det organ, hvormed vi modtager indtryk fra sanserne, livsenergien, vores tanker og følelser, og hvormed vi organiserer dem til den verden, vi oplever. Det er også igennem imaginationen, at det almindelige menneske kan begynde at skabe sin verden bevidst og intentionelt. Nogle mennesker siger, at han er i stand til at se muligheder, mens andre har holdninger, der gør, at de stadig overser mulighederne. Nogle er i stand til at forfølge de muligheder, de ser, mens andre har vaner, som næsten garanterer, at deres bestræbelser vil mislykkes. For nogle mennesker er livet fyldt med frustration og elendighed. For at forandre liv på denne måde, er det ikke verden, der skal ændres, men mennesket selv. Og med dette i sinde stod der ved oraklet i Delphi, det mest hellige af alle steder i den antikke græske verden, ordene kend dig selv, indridset over overgangen. Det er også grunden til, at meditation og andre øvelser, der vender opmærksomheden indad mod selvet, er så centrale i enhver spirituel retning. Ja, og de sidste noter, jeg har, det er lige om den her tredje triade, som er den 7., 8. og 9. sfære på livets træ. Jeg ved godt, jeg har nævnt den, men der er lidt mere til dem også her, ikke? Der er meget mere, end hvad jeg lige kan sige, men lige et par ord mere, fordi det er forbundet med egoet og det bevidste selv. Og det er lidt det, vi taler om her, ikke? Hvordan bliver vi mere bevidste? Så tilsammen så udgør de tre, den tredje triade, udgør det råmateriale, hvor i det meste menneskelige bevidste selv er sammensat. Og der siger han, det er værd at standse op et øjeblik og overveje, hvad der ligger i begrebet at vække denne triade. De fleste mennesker, som endnu ikke har begyndt på nogen form for personlig spirituel søgen, har en tendens til at fokusere næsten udelukkende på den verden, som er kendt gennem sanserne. Den 10. sfære. Ja, husk vi taler om det. I det symbolske sprog, der bruges her, betyder det, at de lever som om den 7., 8. og 9. sfære blot var dele af den 10. Det indebærer, at de behandler deres følelser og tanker som materielle objekter, og deres reaktioner på deres liv i relation til disse objekter, som om følelser og tanker var egenskaber ved selve objekterne. Det kan kaldes projektion. En stor del af menneskelig lidelse udspringer fra projektion. I grebet af projektion begynder man at tro på, at et bestemt materielt objekt vil give lykke, selvværd, kærlighed, hvis man blot kan få fat i det. Og når man ikke får det, opstår had, frygt, vrede, og sådan fortsætter det i en lang række af dysfunktionelle mønstre. Livet kommer til at gå med at famle rundt i et landskab af selvskabte spøgelser og at søge i verden efter det, der kun kan findes i ens indre verden. At vække den tredje triade er at begynde at forstå egoets rolle i verden og tage de projicerede følelser og tanker og strømme af livsenergier tilbage fra de ting og mennesker, det er blevet lagt over på. Og når de projektioner trækkes hjem, kan tingene og menneskene få lov til at være, hvad de er, i stedet for at bære byrden af uerkendte indre tilstande. Det gør livet enklere for alle, fordi de her misforståelser, som opstår gennem projektion, er en væsentlig årsag til menneskelige nederlag. Det gør det langt sværere at leve et produktivt, meningsfuldt og tilfredsstillende liv, siger han. Så den tredje triade må ikke overses i arbejde med indre udvikling. At kunne føle dybt og ærligt, at kunne tænke klart og fleksibelt, og leve på en levende og sund måde, og at kunne skelne mellem disse indre fænomener fra de materielle objekter, som man let kommer til at forveksle dem med. Det er et fundament for, at de højere potentialer senere kan udfolde sig. Hvis det menneskelige potentiale skal udfoldes, må man være villig til at bevæge sig videre end de indledende trin, også selvom de indledende trin er nødvendige. Men altså at passere ud over den almindelige menneskelige erfaring og begynde et møde med det ekstraordinære. Så nævner han Salomons tempel, som adskilte et tungt forhæng i det allerhelligste for templets hovedrum. Symbolsk svarer det til at bevæge sig fra den tredje triade til den anden, til at træde ind i det allerhelligste i det menneskelige individ. I kabbalistiske tekster kaldes adskillelsen mellem tredje
og anden triade derfor for forhænget. Det er et stærkt billede for opvågningen, at den anden triade går forud for korte symbolske glimt, som små rystelser i forhænget, hvor lidt lys indefra slipper ud. Den anden måde at tale om opvågning af den anden triade på, trækker på psykologi og peger på et afgørende skel i disse højere principper. De 4 nederste sfærer på livets træ udgør det bevidste selv hos de fleste mennesker. De næste 3 sfærer er det underbevidste. De 3 derover er det ubevidste. Forskellen mellem disse niveauer er af stor betydning. Sjælens område, det underbevidste, ligger tæt nok på det bevidste selv, til at det kan blive genstand for bevidst erfaring. Åndens område, det ubevidste, er derimod bestemt til at forblive uden for direkte erkendelse. Men det astrale plan, eller den imaginære verden, er lige så virkelig som den fysiske. Ja, så det er altså simpelthen, hvordan kan man vågne op til alt det her potentiale, og hvor at den øverste supernal triad, så den kan man ikke fremtvinge, man kan åbne sig for den, fordi det er uden for direkte erkendelse, siger nogen i hvert fald. Og det skriver han også, ironiserer han også lidt over i bogen, at folk kan blive sådan lidt irriteret over, at hvorfor skal der være noget på det livstræ, som man ikke kan erkende, men altså, det er jo sådan, det er i eksistensen, ikke? At altså, der er jo noget, vi ikke kan erkende, trods alt, så er det bare symboliseret derved. Og det taler man lidt forskelligt om, det var bare der pointeret. Men så det her, der ikke kan erkendes, det kan man ligesom åbne sig for. Og når der er en forbindelse, så åbner verden sig. Og det er egentlig det, som mystikere igennem historien har peget på igen og igen. Og hvor vi må se på, at før den spirituelle opvågning, så er personligheden fanget i en verden, den selv har projiceret ud. Den oplever kun den natur, den selv har lagt ud i verden. Det er derfor, det er ret interessant med projektion. Men i det øjeblik, opvågningen til den tredje triade begynder, opdager egoet sit eget potentiale og bliver centrum i sin egen verden. Ikke længere som slave af projektionerne, men som bevidst deltager i livets bevægelse. Når opmærksomheden vender indad, begynder erindring, vilje og imagination gradvist at træde ind i bevidstheden. Og de evner er ikke længere spontane eller tilfældige, men kan udvikles, trænes, anvendes med klarhed. Og så er det, at over tid viser det sig, at de her kræfter rækker ud over det individuelle selv og udvider sig til at følge sjælens plan. Det er noget, der er større end bare mig. Yes, okay, men det var egentlig den første del af bogen, som var interessant at gengive, fordi det er ikke så fedt, hvis jeg skal sidde og læse alle korrespondancer op. Altså sådan alt, alle symboler, der ligger ind under 1 og 2 og meditationer, det klarer du også bare selv. Så det var ligesom den største filosofiske del af den her bog. Og jeg er klar over, hvilken bog jeg skal læse næste gang. Jeg nævnte den sidste gang, men jeg tror, at det er noget tilbage til de græske filosofer. Jeg har jo ikke læst den endnu, men jeg tror nok, det er det. Og ja, altså, jeg er ved at runde det her program af, ikke også? Jeg ved ikke jo, hvornår du lytter med, men fra hvor jeg er i tid og rum, så vil jeg da ønske dig en rigtig god december. Du skal ikke gå endnu. Jeg er ikke færdig, vel? Jeg er bare lige ved at indstille mig på at skulle runde af. Det er et meget langt farvel, det her. Ja, jeg vil ønske dig en god december, og det minder mig om, at jeg godt på et tidspunkt kunne tænke mig at lave et program sådan, ja, på en eller anden måde om det, jeg kalder religiøse traumer, men sådan, det er jo rigtigt, at vi kan gå tilbage og se på kristen mystik, men det har jo ikke været nemt nødvendigvis at være kristen mystiker, eller hvad ved jeg er ikke historiker, det skal jeg lige undersøge om den påstand, men i hvert fald, vi har jo en ven i dag, vi har hørt meget om, også sidste gang, som ikke har haft det så nemt inden for den katolske verden, fordi han gik en lidt anden vej, ikke? Ja, så det får jeg lyst til, også fordi, at jeg synes, jeg lever i hvert fald i en kultur, hvor at det er så normalt med det der god jul, og man har nogle helt faste forventninger til, hvad man skal lave den 24. december. Jeg tager ud i naturen, kan jeg så sige. Jeg tager ud i naturen, og det bliver fantastisk. Jeg synes, mine børn har en alder, hvor at jeg godt kan tillade mig at følge, hvad jeg selv har lyst til. Og jeg har virkelig lyst til at tage ud i naturen, forene mig med den. Jeg skal ud i naturen. Hvis du skriver en mail, kan det være, du får en auto-reply, men det er også det eneste sted. Kender du det der med,
at man er på så mange platforme, og der er jo mange af de platforme, som ikke kan sende noget tilbage. Altså, jeg tror ikke, er der auto-reply inde på WhatsApp, eller på Messenger, eller på sms? Det tror jeg ikke. Altså, så det er lidt svært at bare cutte forbindelsen i et par uger, men det har nu tænkt mig. Og det er simpelthen for at skabe plads til den mystiske tilstedeværelse, mystiske åbenbaringer. Det ved jeg ikke, hvordan skal jeg sige det. Mærk min sjæl, altså blive påvirket af naturens skønhed, for at sætte alting lidt i perspektiv. Det er den slags, ikke? Jeg har jo et punkt til sidst, som hedder, det lavede jeg i hvert fald sidste gang, og det var meningen, at det skulle være tilbagevendende. Sådan et punkt, der hedder, at man kan tale om et eller andet, man har tænkt på. For jeg tænker på alle mulige ting, som jeg gerne vil dele med nogen. Og jeg har faktisk en, men den bliver lidt kort, fordi jeg står faktisk selv og skal i mysterieskole nu om 10 minutter. Så nu skynder jeg mig lige. Jeg kan bare lige kort sige den, og så kan jeg måske give den lidt mere kød en anden dag. Men det er, at da jeg var på terapiskole forleden, skulle vi lave sådan en øvelse, hvor at vi skulle... Altså hensigten var, at man skulle lære ligesom at afgrænse sig. Og der var en af de andre studerende, som reagerede meget på det, fordi han sagde, at han oplevede jo at gå i flow med den anden. Kunne det ikke være hensigten? Kunne det ikke være det, vi skulle i stedet for? Og der var læreren så meget sådan færdig med at sige, at det var det her med at afgrænse, der var hensigten. Ikke? Og men mit undersøgende hjerte er jo greb jo lige fat i den, fordi det er en ongoing curiosity for mig med det der, hvor meget og hvor lidt kan vi smelte sammen. Fordi jeg gør det meget naturligt. Jeg er jo så meget i proces med at lære mine kræfter at kende. Det er lidt ligesom, at du kan, sådan en superkraft, hvor du kan tænde ild med fingerspidserne, eller stråle noget andet ud af din krop, som meget voldsomt kan gå ud over andre. Ikke? Altså, hvis jeg vitterligt kunne det, tænde ild der på fingerspidserne, og sådan kaste dem ud i verden, det kunne gå helt galt. Er vi enige? Det er jo altså bare brænde alt ned, brænde folk af. Ikke? Altså, det ville jo kunne bruges til noget på et tidspunkt, måske, hvis du mangler ild, og så du lige kan lave det. Ikke? Så det er det der med at lære sine evner at kende, og jeg siger det til inspiration for dig. Det er ikke, fordi jeg er noget særligt. Jeg tror, vi alle sammen har evner. Og os, som interesserer os, og som følger den spirituelle vej, har også evner af en meget healende karakter. Og jeg tror, at jeg oplever, at min evne som terapeut, som healer, faktisk er det med at kunne gå over i den anden. Og det er ikke det med at kunne afgrænse mig, men fordi jeg kan gå så meget over i den anden, så er jeg nødt til, det er en konsekvens af, at jeg kunne det så meget, så jeg er nødt til at kunne afgrænse mig også. Jeg tror, jeg vil stoppe den her, faktisk. Men det er bare sådan en refleksion over, hvad det er, der healer. Og det healer jo ikke i sig selv, at en person går over i dig. Det er klart, der skal noget mere til. Og hvad er det, man gør, når man så er over i en anden person, ikke? Man skal jo for eksempel ikke bare samle alt den andens lort op. Det, som jeg har læst det, så får den anden heller ikke noget ud af det. Det er ikke sådan, du kan bare tage den andens smerte, hvis du vil, og så den anden er fri, og du bærer smerten. Som jeg har læst det, så er det ikke godt for nogen, at du samler det op. Så hvad er det, man gør der, ikke? Når du forsøger at bruge din evne til at forlade dig selv på en positiv måde. Men helt klart er vi nødt til, som terapeuter, også at lære at afgrænse os. Det er klart. Men det er bare interessant, ikke også, at vægten bliver egentlig lagt på afgrænsningen, hvor jeg tror, at healing er egentlig ikke det afgrænsede, men fordi at det er svært at håndtere som menneske, så er vi nødt til at lære de der grænser. Det er noget, der fortsætter i mig. Det var en to be continued. Det var faktisk en strøtanke, og jeg vil gerne lave et meget længere filosofisk projekt ud af det. Det var en strøtanke. Men tak, fordi du lyttede med til den ene boggennemgang efter den anden, til strøtanker og små personlige refleksioner. Og jeg ønsker dig simpelthen sådan en god december. Jeg har helt sikkert tænkt mig at læse, selvom jeg er ude i naturen. Og så vender jeg tilbage med en mystikerudgave snarest muligt. Alt det bedste. Alt det bedste din vej. Fra mit hjerte til dit.